Så skal vi lige lave et interview. Det var fucking lækker. Hvor er vi henne? Vi er i Slesvig. Og hvor skal vi hen? Vi skal til Hamburg. Glæder du dig? Ja. Godt nok. Hvad med dig? Glæder du dig også? Jeg er midt i nowhere, hvad fanden tror du selv? Kan du så snakke om, jo? Hvad med dig? Jo. Jeg ved fandme ikke, hvor jeg er henne. Hvad med dig, Tim? Glæder du dig? Hvad? Glæder du dig til alle de der dejlige tyske damer der? Hvad med dig, Kasper? Ja, faktisk Så er vi i Tyskland. En gang i året. Ja, ikke også? Godmorgen alle sammen. Har I sovet godt? Jo. Hvordan er det maden? Jeg har ikke spist endnu. Nå, men du er der i gang. Det er ikke det ret med, hva'? Senere sad. Tak for mødet for i går. Jeg så er i fuld gang. Ja. Det var bare fag. Hold da kæft, men det ser sgu da godt ud. Nu er dørene færdige, og de er blevet rigtig fine. Nå. Hvad er du ved at lave? Metalros. En metalros? Ja. Hvordan går det så for dig? Helvede til. Går det af helvede til? Ja. Så. Hvad er du så ved at lave, Martin? Stadigvæk det metalros der. Metalros? Men det er noget skidt at klippe ud. Er der noget skidt at klippe ud? Det var jo ikke så godt. Tim! Hvor er vi henne? Og hvad finder vi os henne? Og vi befinder os henne. Ja, under jorden. Ja, hvor langt ned under jorden? Det aner jeg virkelig ikke. Var det 800 meter? 800 meter, ja. Skal du så ikke lige have fortalt, det er en saltmine? Det er en Saltmine? Ja. Det er sådan godt. Bliver det godt, Martin? Det bliver noget godt lort, ja. Altså Jesper, er din ros blevet god? Sådan der. Så den ikke fint nok ud? Jo. På en eller anden måde gør det. Er din ros færdig, Michael? Har du selv lavet den? Ja. Hvad Mathias, er din blevet god? Ja, det er perfekt. Ah, Tim, du mangler vist blege, kan jeg sige. Ja, den er tabt med bleg. Nå, det var det ikke ske, jo. Jeg ved ikke, hvor det var. Jeg gider ikke mere. Kommer han der bomben der, eller hvad? Nej. Hvad så, Mathias? Hvor er vi så henne? Ved VW-værk i Kassel. Hvad har vi været inde at se? Ja, fabrikken. Og de fremstiller dele til Volkswagen og til Skoda og til Audi og til alle mulige biler. Var det spændende? Ja. Fik du noget ud af det? Det gjorde jeg sgu. Kilometer lang. Så skal der måske lige
ske bare noget. Ja. Little friend. Og så Martin, hvad laver vi her? Gang med at skære det op fra den garage. En garage? Jeg troede altid, det var en carport. Så en carport der. Ja, hvorfor skulle den pilles ned? Den var pillerøden. Ja, ligesom du er indvendig, så. Ja. Hvor langt har vi været her? Der hvor Jesper han retter rundt og leger, der har carporten gået fra. Ja, der ikke. Hvad er det her? Tingenkøbke. Hvad? Vi er i Wolfsburg. Hvad skal vi her? Vi skal se favoritfabrikken. Så vi skal have. Hvis du vil tage. Lad være med at zoome, for det ligner lort på at zoome. Jeg zoomer heller ikke. Over i museet nu. Ja. Jeg er over i bilmuseet. I Autostadt i Wolfsburg. Hold kæft. En Audi. Ja, vi fandme godt på at køre med sådan en bil. Hvor er vi på vej hen? Det ved jeg faktisk ikke. Du ved ikke, hvor vi er på vej hen? Nej. Det er sådan en fabrik, hvor de bygger trailer og Hvad? Men hvor det er henne, det ved vi ikke. du kan også se noget andet på, men det ved jeg ikke, hvad det var. Det ser vi, når vi kommer så langt. Det er en hemmelighed. Ja.